Ej, det er lækkert. Åh, fedt, den der nu du er. Det bliver sjovt det her, tror jeg. Det lyder som sådan dødsmetal. Voldsomt. Ja, ham kender man jo godt. Det er sådan lidt boyband-agtigt. Så bliver det street. Jeg aner ikke, hvem det er, men det lyder fandme ret godt. Der var ret mange, jeg ikke kendte. Men jeg synes, der var mere, en del af det, der lød ret godt. Cybersale, det bliver latterligt godt, tror jeg. Super funky. Altså noget dancemusik. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her er for et sprog. Er det spansk? Den her koncert, den glæder min kæreste sig til at se. Det kunne være alle kunstnere, det her. Nej. Det er sådan lidt rap. Okay, ja, nu er jeg med igen. Got it. Ej. Der var så mange genrer, men det er jo også det, der er det fede ved Roskilde. Altså, det er jo bare, at altså, det rummer al musik. Og der var helt klart nogen, som jeg måske ikke kender, men så meget skal se. Der er både det der vingesus orange, og så er der også det der med at føle, at man ligesom får noget nyt smidt i hovedet, som man ikke havde regnet med.